something out there. God damn it. Ligesom den der kæmpe, der står i døren her. Der var titlen. Skal ikke gå ud? Lad være! Den løber bare hen mod døren. Hvad fuck sker der? Der! Nej! Så skyld! Så skyld! Så du den? Ja, mand! I just wasn't breathing. What did you say? You were shut down, wasn't breathing. Så ikke lige skyggen? Jo, mand. Fuck, det var sygt. Jeg troede på hende. Han tror, hans ånd går. På døren. Han er der. Og ja, nej. Jeg ved ikke, hvad for en slutning der er på den her. Shit, fuck. Er der to forskellige? Der er mange forskellige. Ja. Jeg kan se, den der, hvor hun kommer op nu. Det er også der.